folkens, og velkommen til den her video. Det er part 2 på, vi smager den her mærkelige juleting. Jordbær eller Carolina Reaper. Det er vist for helvede, jeg fik den igen. Fik du den igen? Er det stærkt, ja? Den skal du gøre i hvert fald, mor. Ej, den må være den sidste. Kan det være, det er den sidste? Det kan være, at I har været heldige at få alle sammen. Det var... Ej, jeg kan noget vand. Så er det snegl. Skal vi se, om Henning han får snegl nu her? Jeg tror, det er snegl. Tror du, det er snegl? Ja. Det smager ikke særlig godt. Der er næsten ingen reaktion. Skal vi se, om du skal have en snegl, morfar? Nej. Bliver det der lige? Er det den der lige? Ja, den er orange der. Er det stærkt? Har du ikke spillet den ud? Nej, jeg kom til slutten. Hvor er den inde? Det er sgu langt, når jeg griner, at det var meget ned. Den smager elendig, mand. Hvor er det her i? Nej. Morfar han snyder, han tager det ud. Han har fået både hundemad og snegl, og hvad er det mere, du har fået der? Nå, så er det mig. Jeg skal nok være med at filme på dig. Brænder. Det er den der. Er det den? Ej, den har jeg haft. Cola Den eller? Cola. Er det hundemad? Cola eller hundemad. Cool, hundemad. Hundemad, den har jeg fået. Det var simpelthen hundemad. Så ordentligt. Har I smagt hundemad? Nej, jeg smagte den der. Morfar, Den du er heller ikke ligefrem god. Det var den, han spyttede ud af med. Er I klar? Ja. Den stærke sådan der snegl. Ej, den var led. Skal du se, om du skal have blæksprut? Bare giv mig banan. Jeg tror det er bananen. Jeg kan knap nok smage det på den der peber, der jeg fik. Halløj folkens, og velkommen til den her video. I dag prøver jeg den her challenge med min morfar og Henning. Så nu må vi se, hvordan det går. Hvem skal starte? Henning, har du lyst til at starte med at spinde den her? Og så når det er, I spiser en, så skal I prøve og sådan ikke at lave et ansigt. Nå. Spiser en. Så hvad lander Sådan den på? der. Pære eller snot står Så skal du vælge den der, og så Ja. spise en af Skal den vi se, der. om Henning han får... Og så skal du filme Henning. Skal jeg filme Henning? Smagte den godt? Det smager fint. Så fik du nok Sådan. pære. Så er det morfar. Okay. Så skal du sætte den på Morfar, igen. så skal du så over. Og Og hvad så? så skal du... Skal du spænde den? Dreje den rundt der. nej, ikke Pilen der. pilen. Den der. Ja, sådan der. Så skal du have Skal vi bobbel. se. Det var sådan her jo, er det ikke? Er det så tyggegummi eller tandpasta? Ja, så så skal du skal prøve at se, hvad du er heldig at få. Det er fordi, den skulle rykkes lidt her, fordi sådan, den sad rigtigt. Den skal jo sidde sådan her. Og smagte det godt? Ja, det smager fint. Er det tyggegummi eller tandpasta? Hvad smagte den af? Ja, tyggegummi. Tyggegummi, så har I været heldige. Okay, min tur. Det bliver tropisk frugt eller snegl. Så den her. Jeg ved ikke helt. Den smager ikke særlig godt. Jeg ved. Tror du, det var sneglen? Nu er du også lidt i kredsen, Ben. Ej. Så er det Henning. Skal vi se, om Henning han er lige så Jeg heldig ved her i anden simpelthen runde. Tropisk frugt eller snegl? Så må vi se, hvad jeg siger til den. Hvad smager den af? Det smager fint. Og jeg I er sætter den heldige. op på turen. Ja, fedt. I er da så heldige. Jeg holder den fast her, sådan der den ikke. Du skal det samme. Så tager du sådan en der.
Sådan en der. Ja. Du har aldrig smagt snegl, har du bare? Snegl. Det skulle da vel ikke snegl. Okay. Hvad smagte den af din? Ja. Tropisk frugt eller snegl? Okay, er I klar? Go! Ja. Pære eller snot? Jeg kommer til at tage den her. Det var pære. Var det pære? I er da godt nok heldige, må man sige. Ja. Ellers så smager det i hvert fald ikke så dårligt. Nå. Du vil gerne have den hele tiden. Jeg fik det også sidste gang. Kan jeg så ikke? Dem kan du bare godt lide, Henning. Ja, det må jeg jo kun, siger alle mig, eller hvad nu der er. Der bliver godt spændet der. Vi skal jo lige høre om det dommen her fra Henning. Okay. Hvad Ja, den her, den smagte mere snegl. smagte? Har du smagt det ikke godt, kan jeg se, Henning? Ja, en af dem der. Og hvad var det for en, du fik, far? Han fik cola eller hundemad. Hvad smager den af? Cola eller hundemad? Jeg tror sgu, det er under med. Okay, min tur. Den der, ja. Den er godt, er det ikke noget andet eller Hvad var det for en, Lars? At hvad var det, du skulle vælge? Og jeg fik cola. Det var Var det også, cola? Jeg er så heldig. Du er heldig. Hvor gjorde du af din hundemad, far? det er jordbær, eller... Ja. Nej, det er ikke. Den der Reaper. Den glæder jeg mig til. Det er den, der kan være mega stærk. Sådan en Det er en peber. peber chili. Nå, Er den stærk? det smager godt. Hvad fik du, far? Ja, lige sgu hunde med den der. Du var spændende. Ja, jeg skal have en den der. Hvad er det Nå, det er værste så. der? Det er Er pære det pære eller eller snot. snot? Nu skal vi se, om det er pære eller snot, du får. Han fik hundemad sidste gang, far. Det er Fik du snot? Det smagte det. tropisk frugt eller snegl. Så er jeg sådan der. Jeg tror, jeg fik snegl. Skal jeg slukke den nu, Lars? Nej, bare bliv. Nej, jeg tror, jeg slukker den nu. Den er på 5 minutter. Tak for at du så med på den her video. Og håber, I vil se den næste video. Vi ses.